7 mål. Krill. Crazy. Hvor mange saves har du, Krill? 0. Hvor mange saves har du? Jeg har 0. Hvor mange saves har du haft de sidste 600 games? Mange. 0. Hvor mange Aha. selvmål har du haft? 3 stykker. Per game. Ja, præcis. Per game. Måske hvis I det være med at køre ind i hinanden, ikke? Der er et open net. Altså. Fuck, man. Bogle, jeg har den. Jeg har den. Jeg har den. Jeg har den! Nu er der bare købe fucking ned, man. Ja. Hvor er de 22. Jeg har den, Krill. Jeg har den. Er du klar? Jeg har den. Det var min vej. Oh my god. Jeg har den. Nord havde sgu ret, han havde den. Krill han fucking løg dog. Nu er det bare sådan, jeg har den. Kører bare ind i mig. Proceeds to fucking run me over. Hvad fuck var det der? What in the actual whopper? Whopper, whopper, big bugger. Altså... Motherfucker! Jeg kan godt lide at bare få lov til at hygge mig ned i målet. Jeg vil lande til lidt tower. Fuck af med dig, det er tiltet, altså. Jeg er i tilter. Jeg vil lande inde i mig selv. Ind i mig selv. Nej, gutter, har I hoppet? Ja, sgu da. Satan, hvad er det retard? En fucktard. Nej, er I hoppet? Nej, vi venter til at hoppe ud til allersidst. Så flyver vi hele vejen over til fucking retail. Altså, tror du, jeg hoppede i forbox, eller hvad? Ja. Jeg føler, min computer, den kæmper for sit liv lige nu. Jeg hopper aldrig i nutiden. Den er svært ved at holde Discord og Fortnite åben samtidig. Det kan ikke holde til. Det er computer, ikke? Fortæl om det jo. Jeg er skide på mig lige nu. What? Så noget af en fetish her. Jeg smid din afføring i mit ansigt, din dejlige lægemand. Ja, det er også en måde at sige det på. Ja, please gør det. Holy shit. I Leo. will just beg and call me a farmer. Leo. Nu er hvis du finder en top. Så lad mig skyde efter den. Det er aggressivt. Vi skyder ikke i Danmark. Det gør vi. Ja, er der. Nej, fuck, han er 5 liv. Gutter, please. Okay, Nej, seriøst, hvor er I dårlige, mand. Ja, jeg ved det godt. Jeg kan altid være lige så god som... Jeg så ham godt, men jeg så også ham i en apps. Så jeg var sådan lidt, fuck. Han er lav, han burde være lav, Det kan bare gå op med en pistol og skyde ham. Tror jeg. Ja, bare safe. Det er fint. Hvor var bomben? Han er helt lost ham Der er ikke tid. Han er 4 HP. My bad, guys. Jeg skulle egentlig have droppet Nord-Augen, for Nord han er sindssyg med Aug. Han har en jævla fit. Jeg er lidt god med jævler. You know? Han er sådan... Man! Jævla. En lower, en på midt. Hvad er det, I will run away. Pedro, jeg har med mig. Noget hjælp midt, du vil En være kon. Jeg er 3 HP. Kon, siger du. Jeg kan godt lide Leo, han kigger op i kameraet, som det er en af vores skyld. Oh my god, hvorfor har folk så fucking godt aim i deres spil? Fucking ang, man. Kan du have min bitch? Jeg gør det en gang til, hvis jeg dør nu. Okay, så lad os gå midt. Har du en lineup til window? Smoke. Me every time my girlfriend talk to me. Fuck you. Vent på smoken, den popper. Jeg håber, den rammer. Men der er ingen, der mærke til, hvad jeg sagde. Nope. Er det 10 smoke, det der? Hvor rammer den?
Den er oppe på korn, altså oppe i toppen af det. Ikke sjovt. Ja, okay. Så er det gået til det. Fuck, man. Hvem fuck er vinter, bro? Det er sådan en tid på måneden. Det er faktisk det. Hun har skrevet det på samme måde, ligesom det der cykelmærke her. Det ved jeg snakker om. Ved du, hvad jeg snakker om? Nej, fuck ikke. De der varme vintercykler, han gang stoppet som vintercykel. Vinter eller enter, nu bliver jeg meget i tvivl. Vinter. She was so sensitive. One glimpse of a bug would have her in tears when she was young. Never would have guessed from the Roxy I know. My darling crybaby grew up. I still can't believe she's a holy member. I worry she's pushing herself too hard. She became head of the family overnight. Hvis jeg presser for hårdt, så skider jeg i bukserne. Men der er jo ikke nogen, der lægger hånd over det, vel? De er fucking ligeglade. People trust her with their lives. And no, she runs the estate remarkably well now. Fader. Hello, father. Oh, you motherfucker. Motherfucker. Luke, I am your father. We can't betray. Why does it look like he has bigger tits than her? What? Because she's a little girl. What? I see. I want to touch her. As befits the Hart family name. Vagina. But all these years later, I still haven't fulfilled. No. Hello, Senpai. The heroines of Senrai Nej. Der skal ikke starte en reklame med Hello, senpai! Maidens are already waiting for you in War Thunder. The game now features What the fuck? Så der var sådan en hættebeklædt dude, der var... Hvad fanden er det her for noget lort? Hvad fanden laver vi? Hvorfor vi... Nu kan jeg godt se, hvad de mener med navnet på spillet. Ja. Sitter skulle lige til at spørge, hvorfor vi chained together? Noah! Du trækker alt ud over dit Silas, kom op for helvede! Jeg skal lige have noget kaffe! Ja. Silas, kom nu op! Kaffe for helvede! Gutter, hvorfor kan jeg ikke trække i Silas? Hvad sker der? Hvad skal vi hoppe? Nå. Noah, jeg er ked af, men der tror jeg ikke på dig. Hej der. Jeg tror ikke på, altså ikke fordi det betyder noget. Altså Anson har 120, jeg har 96, du har 63. Altså, det er rimelig tydeligt. Nu Anson, du skal ikke skyde lige på her. Let's call it a day. Alt for meget kraft. I skal sådan mere. Look, he's leaving. Okay, never mind. Lad mig gøre det som mig. Jutsu called. Okay, præcis ligesom mig! Præcis ligesom mig, mand! Ah! Hey, what's up? Skyd mere skævt, mand. Og så bare lige sådan lige kommer op og så lige sådan... Må helst ikke ramme den øverste, det er sådan en pæl, sådan den går ud af. Just stop. Det er første gang, jeg har set Noah struggle indtil videre. Okay, jeg troede lige. Du kan se til godt ud, hvis Anton han fucking skød dig i. Okay. Antons bold forsvandt bare. You're pretty scraped up, huh? Shit. Noah, de fede svin. Hvorfor virkede det der Hungry faktisk after næsten? doing all that. Let's go eat. I know an awesome place we Er can vi go. bare ude på sabotage nu, eller hvad? Time to pay your bill. Noah har flere strokes. Anton har lige 3 tilbage. Kan han gøre det? Yo, long time no. Wow, hvad så, mand? Han er i gang med at råbe på dagen, nu stemme, det er jo lige færdiggør. Jeg tog kraft. Jeg troede ikke, jeg ville se jer boys herinde, men nu er vi her fandme. Hvor skal du lige have noget morgen, Silas? Lige lad være, jeg er faktisk inde i syg nu og sætter mig hovedpine. Okay, så skal jeg nok skåne dig. Eftersom det er en voice mod. Tusind tak.
Nu vil jeg gerne spørge, om du hurtigt. Er I ikke blevet syge overhovedet? Jeg brækkede mig for 2 dage siden. Jeg havde influenza for 2 uger siden. Jeg er influencer lige nu, mand. Specielt når der kom i den sygeste snestorm. Og specielt også... også suge den. What? Jeg får det for noget crazy shit, jeg kommer ind til, og jeg troede kraftigt med Epstein-filerne var sindssyge, mand. Men så har jeg da kraftigt med min gamle vennegruppe lige her.